Så er klokken 19.50, og jeg vil se, om jeg kan nå mit mål med at gå i antal rute, så jeg kan få udknækket det, den Pokémon æg, som jeg nu skulle have som jeg ikke skulle have. Og så jeg satser ikke på, at den rute, jeg skal gå, passer med, at den bliver udknækket, så jeg er klar til at finde den ballon. Fordi nu vil jeg gerne have det røde æg og være færdig til næste episode, hvor jeg så har måske købt alle incubators, hat alle røde æg, jeg kan udfylde, og så er det done. Så det kunne være en fed video. Men nu går jeg her, og denne dejlige sti, som jeg kender, når jeg laver Vital Locks, og det der, når jeg skal i gang med det der Power Rangers fanfilm, The Dark Skull vender tilbage, eller haven, så lad mig komme i gang med at spille. Jamen, så er jeg her, og det første, der går godt, en Pinsir. Så, nice. Og Wicked Mantis, han har lige fanget en Pinsir. Og det bliver nice. Og ellers så håber jeg, og Bellsprout, vi har lige haft community day med Bellsprout, og der fik jeg alle shinies i søndags. Nej, det var søndags. Lørdags. Og det var nice, som I har set i videoen på YouTube. Og ellers så, ja, så går turen jo bare på at finde det, jeg mangler. Hov, hvad er det? En Axew. Jo, jeg havde en shiny Axew sidst, så nu har jeg også en normal version. Så det er jo nice. Og ja. En Jolteon. Shit. Hvad er det? En Meditite. Nej. Nå, ikke den alligevel. Lad os se. Og vi skal lige se, hvor langt vi er. Ej, det tror jeg i hvert fald ikke, jeg når at blive færdig med at udknække det æg. Det tror jeg ikke. Åh ja, jeg skal nærmest gå to gange rundt, før jeg får udknækket det æg. Ja, ellers så har vi også Goldeen. Og det bliver så hyggeligt. Så, men jeg kigger lige, hvad jeg har af opgaver her. Hvad er det her? Og en Squirtle. Ej, det var for tidligt. Sådan. Jamen, jeg kan finde en rigtig god Squirtle, så jeg kan udskifte de gamle, som ikke er så gode. Det kunne være nice. Vi har en Rhyhorn, ja. Og jeg glemmer at give den værre, eller de der, som gør sådan, at jeg kan få nogle... Nej! Kan jo så lade være. Tak. Sådan. Godt. Ej, så fik jeg en dit ud af Rhyhorn. Oh my god. Den var så høj, og den er jo så lav. Nå,
Ikke flere dildoer for mig, please. Ingen flere dildoer. Men så gør jeg noget andet. Så går jeg den vej, den korte vej. Går jeg hele vejen rundt her igen. Og så går jeg hele vejen længere ud over ved broen. Og så helt ved fodboldbanen. Og så går jeg hele vejen rundt og håber på, at det er nok. For jeg gider ikke gå tre gange rundt. Så jeg, først så går jeg den korte vej, som jeg går nu. Og bagefter går jeg hen en lang vej, hvor det fører til fodboldbanen. For jeg tror ikke... Ej, det er smattet. Åh, ja, hvorfor gjorde jeg egentlig det? Nå, vi har i hvert fald en bellsprout her. Som ikke på grund af community day, eller fællesskabsdagen. Ej, det er glat. Det er smattet. Sådan. Så. Godt. Åh, ja, hvad var det nu? Har jeg lavet nogle gaver? Ja, jeg har så. Og så får man... en bulbasaur. Ej, det vil så sige, at jeg får den næste DR, og den tredje DR. Nu har jeg glemt det. Jeg fik bulbasaur, og så fik jeg... Squirtle. Og hvad er så den... Og så får jeg Charmander. Åh nej, jeg får Charmander ved det her, hvis jeg feed Pokémon. Okay. Ja, men det gør vi så. Går lige stille og roligt her. Ja, min kamera virker fint. Godt. Kom så. Der. Kom så. Ons. Ja, godt. Så feeder vi lige. Så. Godt. Og en gang mere. Godt. Yes. Og så kan jeg lige så godt tage den sidste. Sådan. Godt. Godt. Så tog jeg lige et billede. Kom lige tilbage. Ja. Ej, så er du der også. Og jeg er lige over i den der. Ej, det overlever du i hvert fald ikke, så det går jeg lige i battle med. Åh ja, jeg kan jo... Ej, det glemmer jeg hver gang, der bliver en opgave. Åh, pis. Der er en opgave, hvor jeg kan ultra... det kan jeg med den her. Åh, dammit. Nå, det kan jeg så ikke nu. Ej, så ellers... nice. Yes. Det var også en af mine opgaver. Du har sikkert været her længe nu. Og godt, så overtager jeg den her. Og vi tager dig. Yes. Godt. Og så gør jeg lige sådan her. Hvorfor så langsom? Så. Jeg håber, at der er lidt stykke tid, så jeg kan få nogle mønter. Og så har vi ordnet den, og så er det et sikkert Charizard. Så ja, det tænkte jeg nok, og den er komplet, så vi kan godt sætte den der. Og så putter vi lidt bær, så vi kan få nogle. Sådan. Godt, så har vi faktisk de tre start-Pokémoner. igen. Denne gang kan vi vælge alle tre start-Pokémoner. Ikke kun en enkelt. Så det var nice. Og ja, vi skal også lige have den her med. Den der, ja. Den er ikke så vild med. Ja, så fik jeg en nice i stedet for. Man. Der skulle også have stålet med. Det er sikkert fordi, det er lige regnet. Nå. Så der. Og så stak du af. Så. Lokal raid. Ja, lad os gøre det. Yes. Kom så. Oh.
så. Så nu prøver vi. Burde ikke være så svært. Men det er stadigvæk. Og det er nemt. Det er flot. Det er flot. Jeg spiller op i. Jo, der var den. Nej, så langt ned. Okay. Det var ikke så godt. Men jeg tror, er det ikke første gang, jeg besejrer det, når det er sådan noget raid battles? Jo, det tror jeg. Så. Yes. Ja. Lad os se. Ah, det var ikke så meget, men chancen er stor. Og skal vi ikke bare lige på den her, fordi... Ej, gå nu derover. Gå derover. Gå lige derover. Gå lige derover. Tak. Nej, nej. Det er ikke fordi, det regner. Jeg ved ikke, hvad der er galt med min telefon, eller det er mine kolde fingre. Om jeg fik den alligevel. Nice. Jeg ved faktisk ikke, om det var en af mine opgaver, men jeg kan udvikle, men det venter jeg med, for jeg kan ikke se, om det er en god barboge eller ej. Så det venter jeg med. Så er man her, og der er sådan en lille fin sti her, og så kommer jeg hen til den der bro, ser om lidt, og I kan se. Så tænker jeg, at vi skal se, hvad for nogle opgaver, jeg skal løse. Jeg fik løst den gamle mission, der hedder Timeless Travel. For den er lidt haft længe nu. Og så var der en, der hedder Grass and Attitude, der er snart færdig med. Nice. Og hvad får jeg her? Det var mange. Hold da op. Jeg ser, hvad jeg får. Kom nu. What? Shaming! Får jeg shaming? Så var det da en god tur. Hej shaming! Hej med dig. Hej. Hej shaming. Oh my god, hvorfor er der så lille? Er der lidt glitch i det? Ej. Ej, det er fantastisk. Jeg tror, der er glitch i det. Ej, jeg tror, der er glitch. Jeg kan ikke... Ej, fuck. Ej, jeg får den alligevel. Yes! Er der ikke nogen der? Nej, okay, godt. En splinter ny Pokémon! Yeah! Sådan. Nice. Jeg kan change form. Hvor høj er du egentlig? Er du 15 høj? Hvor høj er du? Ej, det er du i hvert fald ikke. Jeg gør lige sådan her. Tror det. Du er god. Du er en fantastisk champion. Sådan. Ændrer vi lige på, så. Hold da. Har han lige noget at sige igen? Hello. Yay, we made it, it's Jamin. Ja, det var da godt. Hold da op. Ej, det bliver sgu da fedt. Rigtig, rigtig fedt. Så. Ja. Så fik jeg Jamin. Ej, hvor nice. Jamen, sikkert andre lige har haft den før mig, fordi jeg, den har stået på et stykke tid. Så alle har fået Jamin. Undtagen mig før nu. Sikkert, let's go with gratitude. Yay. Hold da op. 22 klistermærker med det. Og det der.
og 200 XP, og lad os gå i gang. Yeah! Yeah! Yes! Og det betyder, at jeg egentlig godt kan change dens form. Ja. Jeg kan change den skyform. Skal vi gøre det? Prøv. Jeg prøver. Hold op. Og så kan jeg så gøre det igen. Så kan jeg transformere til landform. Okay. Det er da heldigvis ikke så høj. Ej, nice. Kigger lige. Du har en fejl, det der. Skal lige se. Det er fordi, den skal lige gøre sådan her. Det bliver den faktisk højere af. Af den grund. Men jeg tror kun, den kan skifte fra... Det forstår jeg ikke. Se. Det troede jeg, det var fordi den lignede så... Ej, det var da sgu da fedt! Ej, var nice! Ej, det er jeg rigtig glad for. Nå, lad os se, hvor langt vi er med mit æg. Om jeg overhovedet kan nå at gøre det før, for nu skal jeg tilbage. Og så er der kun 1 kilometer og 7 meter tilbage. Det tror jeg måske lige kan række, men der kommer ikke den der fluffballon mere fra i dag. Så, fordi det er ligesom en, ja, ligesom når butikker lukker kl. 8, så lukker de også alt for aktivitet inde i butikken, eller inde i spillet her. Så der er ikke flere luftballoner, og så kan folk gå i seng, så de ikke skal bekymre sig. Der er lige det, og så kommer de sent på arbejde eller skole, for der er hele tiden noget at gøre. Det har de sikkert lukket af. Jeg ved det faktisk ikke, men det ser ud til det. Så faktisk, så skal jeg af her. Og så er det på vej hjemad. Og så må vi se i morgen, hvad jeg ellers gør. Så jeg slutter af med video her. Jeg vil sige tak, fordi I så den video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Ultra Men's Crew. Til vi ses igen. Hej hej. Hej, det frøs i slutningen af videoen, men jeg fik en opgave ekstra for at afslutte den der med shaming opgave, og eller jeg tror den hedder Grass and Gratitude, og der fik jeg nogle masser af candies nok til at udvikle til skyform, flyveflorform tror jeg det hedder på dansk, og ja, og jeg tænker, jeg vil faktisk optage det fra min telefon af og vise jer det herinde, så det gør jeg nu. Så I kan se begge steder, jeg snakker samtidig med. Den ene har jeg nok kottet stemme af, så det er kun den ene sted, jeg snakker fra. Og I kan se her, at vi går ind i Pokémon, og så skruer jeg Shaymin her. Jeg ved ikke, hvorfor den frøs, men jeg tror, der var lidt glitch, og så kunne min telefon heller ikke fungere ordentligt. Og her er den. Her har vi Skyform. Rigtig, rigtig nice. Det må jeg sige, at rigtig, rigtig fed form. Man kan så opgradere den igen til den landform, eller ja, hvor den en normal form igen. Men jeg synes, det er rigtig fedt at have den her form. Den er også rigtig okay høj. Så det er i hvert fald en af de ting, som... vi skal lige se, om der er en opgave, vi lige kan tage. Power den op her. Jamen, der er en opgave, vi kan power den op. Så det var vist godt, jeg gjorde det. Så ja, det var det. Så nu vil jeg slutte af min video rigtigt. Fordi at... ja, det skete lidt også noget andet, hvor jeg skulle vise skoven, hvor jeg pegede ud af det ud mod og slutningen. Der gik det i slow motion, og jeg har bare taget tænkt på slow motion uheld, uden at have set ordentligt efter.
Og jeg håber, jeg har fikset det nu. Jeg er i gang med at fikse det nu, så jeg ved ikke, om jeg har fikset det, når jeg er færdig med at redigere det. Så jeg håber det. Så endnu igen, tak fordi I så den her video. Husk at følge mig og like min video. Vi skal lige Pokémon Go, Colin, legenden sæson. Med mig i hvert fald. Og der er mange YouTubere på dansk, der også laver Pokémon Go. Og jeg ser nogle af dem for at få lidt inspiration, hvad jeg kan gøre. Men også samtidig gør på min måde. For eksempel mange har en telefon og et kamera ved siden af, hvor de kigger sådan, og så kan de spænde samtidig med det. Det kan jeg ikke med mine mærkelige fingre. Jeg kan ikke dreje rundt. Og så, jeg har fundet en alternativ måde med at filme på min telefon. Samtidig de kan se mig, og I kan samtidig se gameplayet. Og jeg tænker bare I kan se mit ansigt, ikke hele kroppen og alt det der. Og der er også meget redigering over, hvis man har to kameraer. Man skal jo match både sig selv og spillet samtidig med. Så man tester lige, man siger 1, 2, 3, og så hører man på den anden siger 1, 2, 3, og så kan man så sætte det sammen på akkurat samme måde, og så cutter man det ene stemme af, og så sætter den ene stemme på. Eller kun den ene stemme og gameplay der på. Og det tænker jeg, det slipper jeg jo sådan set for. Så jeg har gjort det lidt nemmere for mig selv at bruge en program, der hedder AZ Records, tror jeg det er. Hvis I andre også vil bruge den program, så kan jeg anbefale, den hedder AZ Screen Record. AZ Screen Record. Og den ser sådan her ud, hvis I kan se det. Den derop. Vi skal se det der. Det er det program, jeg bruger. Den er gratis, men jeg har hørt, at den kører ikke på 4K. Den kører kun på SD og HD kvalitet. Man kan måske opgradere den til 4K, men det vil jeg ikke. Så tager det meget plads. Så tror jeg, det er sådan, det er. Jeg har det fint, at den kører på HD. Bare så man nemlig kan se det. Nå, jeg vil smutte. Jeg vil nu en gang sige tak for, at I så en video. Jeg håber, det kan ses, og selvom spillet det hackede lige i slutningen her. Og det var lidt ærgerligt, for jeg vil gerne have vist jer, at jeg har fået den udviklet. Så, hej hej.